Jamen, vi skal lave kogt torsk, klassisk kogt torsk med tilbehør, og vi har torsken her, som er skåret i skiver. Og til det der skal vi bruge lidt rødbeder, vi skal bruge revet peberrod, vi skal ristet bacon og kogt æg, der er hakket groft. Men vi skal starte med at koge torsken og starte med at koge vandet op. Tilsætte 2 teskefulde salt, cirka til 2 liter, 2 laurbær. Det var lige sådan der. Og peberkorn, cirka 15-20 peberkorn, sådan der. Så skal det lige koge op igen. Og så tager vi vores torskeskiver. Og der kan vi jo lige nævne, at der har vi jo, der kan man jo se tidligere indslag, hvor vi viser, hvordan man klargør torsken, hvis man har købt den frisk. Og dem lægger vi bare lige stille ned i her. Sådan der. Så og kogetiden på det er? Kogetiden er cirka 10 minutter, og træk derefter en 5-6 minutter. Og kogetiden, den beregner man fra, når vandet kommer i kog igen, efter man har lagt fisken? Efter man har lagt fisken i. Cirka 10 minutter. Og det er vigtigt, at det ikke buller kog. Det skal bare stå lige stille og småsimre. Så ned på laveste blus. Nu lægger vi lige låg på, indtil til den kommer op og koge. Så er gryden kommet i kog, og stykkerne ligger fint hernede i. Nu skal der bare skrue mig ned på laveste blus, og lægger låg på og koger i 10 minutter. Sådan. Så har vi de små torskestykker her. De skal selvfølgelig ikke have lige så lang tid som de store stykker, så dem lægger vi i og koger med de sidste 2 minutter. Og der lægger vi dem lige stille ned i her. Så bare lige for sådan at præcisere det, det vil sige, at de andre stykker nu ligger kogt i en 6-7 minutter, og så får de små de får lige 2 minutter, og så trækker sammen med dem også der. Så har torsken ved at være trukket i 5-6 minutter, og vi skal tjekke om den er færdig. Og det man gør, det er, at man tager en kødnål og stikker i torsken helt ind ved benet. Og hvis der er modstand, jamen så er det simpelthen fordi, den skal lige have lidt mere, men her, der går den meget, meget fint igennem kødet, og så er de færdige. Og man kan også se, hvis man lige løfter lidt op her nu, at den skiller fra benet her. Så den er så klar, som den kan blive. Man kan starte med, og hvis man skal gøre det nemt for sine gæster, så kan I se, at benet det sidder her. Det kan man faktisk trække lige stille ud. Sådan der. Så har vi taget stort set alle benene væk. Så er det nemmere for dem. Og så ser vi, at man lidt forskellige garniturer her. Vi har lidt hakket æg her, hårdkogt hakket æg. Vi har ristet bacon. Og Tony, det her det er jo en fuldstændig traditionel nytårstorsk i virkeligheden, vi har gang i, ikke? Ja, det er det. Den kan ikke være mere klassisk. Nu har vi lidt peberrod. Og lidt rødbede. Sådan der. Og så kan man tage lidt. Typisk serverer man måske sovs ved siden af, sammen med hvide kartofler, men man kan jo lige komme en lille smule på her, så vi har alle elementerne på tallerkenen. Sådan. Så sammen med hvide kartofler er det den klassiske nytårstorsk? Ja, det er det.